Hej, jeg hedder Vivi, og jeg er arkeolog her på Københavns Museum. Jeg ville rigtig gerne have været ude hos jer, men det kunne jeg desværre ikke. Til gengæld så er jeg gået ned i museets fundkælder, hvor jeg nu står med dette fund. Og dette fund, det er sålen fra en sko. Og man kan faktisk se, at den her sål er den inderste sål i skoen. Det vil sige, at barnets fod har siddet lige her og rørt ved den her sål. Sålen her, den er lavet af læder. Og læderet, det stammer fra huden på en ko. Hvis vi kigger nærmere på selve formen på den her sål, så kan I se, at den er meget spids. Og det fortæller mig, at skoen her har siddet på en pige, som har været omkring 5-6 år gammel. Det kan jeg se ud fra længden på sålen. Og det, at den er spids, det var noget, der var meget, meget populært og moderne for 300 år siden. Til piger, vil jeg mærke. For det er samtidig med, så er det meget, meget moderne for drenge og mænd at gå med sko, som er det stik modsatte. Nemlig enten runde eller meget brede og firkantede.